Du og dine kollegaer sender masser af e-mails ud hver dag, men har du tænkt på, at vi udnytter det potentiale, der ligger i e-mailsignaturen? E-mailsignaturen er oplagt til branding af din virksomhed. Tænk på, hvor mange mennesker du kommunikerer med via e-mail hver dag. Men har I styr på, hvordan e-mailsignaturen understøtter virksomhedens brand, eller er hver signatur fuld af fejl og forkerte farver? Løs alle problemerne på én gang og opnå samtidig nogle helt unikke markedsføringsmuligheder. Sig hej til Sync. Et omfattende værktøj, som kan forvandle virksomhedens e-mail-signatur til et brandværktøj og en effektiv markedsføringskanal. Med Sync kan du med det samme implementere dine strømlinede e-mail-signaturer på alle medarbejdernes e-mails. Det hjælper dig med at styrke og beskytte dit brand. Men vent, der er mere endnu. Sync forvandler e-mail-signaturen til en effektiv markedsføringskanal, som du kan bruge til at promovere dine produkter eller services, prale af gode resultater eller annoncere for kommende events. Vores kunder oplever en svarprocent på e-mail-signaturmarketing, som slår traditionel e-mail-markedsføring med flere meter. Sync opsamler samtidig en masse interessant data til dig og kan kobles op med f.eks. Google Analytics. Med Sync har du alt data ved hånden, som du har brug for at gennemføre en smart og effektiv e-mail-markedsføring. Du vil gerne beskytte din virksomheds brand og ikke mindst finde nye kvalificerede salgsleads. Hvorfor ikke slå 2 fluer med et smæk? Prøv Sync gratis på www.sync.io eller kontakt NHC og hør nærmere om, hvordan vi kan hjælpe dig i gang.